Kom igen! Dejligt! Stemningen er god. Bliv ved med at presse, Rue! Hvor lang tid er der, dommer? Hvor lang tid er der? Hvor lang tid er der? 8 minutter. Victor, vær klar! Axel, kom lidt længere frem af. Lidt længere frem. Der er sådan, de skyder over Victor. Så du kan skyde væk. Axel, tilbage. Sådan.